Frederik Jule, først og fremmest skal jeg lige starte med at sige, at det er helt fantastisk at se dig i aktion her på Helsingør Stadion igen. Det har vi alle sammen ventet rigtig, rigtig længe på. Du har kæmpet en rigtig brav kamp for at komme tilbage på 100%. Hvordan føles det endelig at kunne løbe ind og spille plus 90 her på hjemmebane? Ja, tusind tak. Det er en kæmpe forløsning. Der har været meget, meget hårdt arbejde bag og mange dårlige og kedelige dage, uger og måneder. Så det er, ja, det er en stor dag for mig at kunne være tilbage og spille fuld kamp igen, så det er jeg virkelig glad for. Resultatet i dag blev ikke helt, som vi havde håbet, trods det her ene point. Jeg står lidt med den samme følelse, som jeg gjorde sidste fredag inde på Østerbro Stadion, og egentlig følte, at vi havde fortjent lidt mere. Er det samme følelse, du står med? Ja, det er meget lige kamp, synes jeg. Vi får en rigtig god start og får momentum af den gode start og kan ride lidt på det. Og får egentlig også egentlig en okay start på anden halvleg, men efter de scorer, så sidder de jo tungt på det, og vi parerer rigtig meget. Så ja, egentlig er det vel okay med 2-2, tænker jeg. Ja, du siger, at Sterling bringer os foran på 2-0 efter et lille kvarter spillet. Hvad er det, der går galt den sidste halve time, siden vi ikke kan enten holde stand eller gå op og lukke den til sidst? Ja, vi bliver lidt for passive alle sammen. Taber for mange dueller, taber for mange anden bolde. Ja, for dårligt hele vejen rundt, synes jeg. Så egne også personlige fejl med til det her? Ja, det er det jo altid mål. Der skal jo altid fejl på mål, som vi må kunne løse bedre. Så ja, det er selvfølgelig skuffende. Det er skuffende. Det er heller ikke nogen hemmelighed, at vi har brug for sejre med den position, vi ligger i lige pt. Men jeg synes stadigvæk, der er elementer, som er værd at tage med videre. I hvert fald, hvis vi kigger på første halvleg her. Hvad kan vi bygge videre på frem mod næste weekend, hvor turen går til Horsens? Ja, jeg synes egentlig, de sidste to kampe har været med pil op på gejst og attitude og energi og sådan noget. Selvfølgelig er der mange ting i spillet, vi stadig skal kunne løse bedre. Men de sidste to kampe, synes jeg egentlig, har været med pil op, og ja, det kan vi tage med videre. Vi kæmper videre på træningsbanen den næste uge. Tak for det. Selv.